Hvor fuck er den ko nu blevet af? Bare rolig, jeg skal nok finde. Ja, goddag, det er en professionel legemorder. Ja, jeg skal fange det dyr. Ja, det er en ko, din idiot. Møv. Jeg er Meister Rock. Jeg er på sagen. Jeg skal nok dræbe den ko. Dammit, jeg er eftersøgt. Jeg har Meister Rock. Ja, selvfølgelig. Jeg skal nok dræbe koen. Hvor satan er du, lille ko? For satan, den er grim. Godt den døde. Haha. Jeg får mine penge, og du dør. Svin. Hej, min opgave er udført. Ja, men der er kun et problem. Der er et bevis for mord, og det er dig. Ja, og jeg er faktisk den bedste skuespiller i hele verden. Og like this video.